Det giver jo en glæde at stå op hver dag, og du har det godt, ikke også? Og du kan gøre, hvad du har lyst til, ikke også? Jeg elsker livet. Og når vi sådan hører rundt omkring, hvor mange der er i grunden på grund af den sygdom, så vil jeg sige, at Peter han er et mirakel. Men det er hans egen fortjeneste. Peter Købke lever efter den tyske kemiker Johanne Budvigs kræftkur. Hver morgen spiser han en blanding af hytteost og hørfrøolie. Derudover skal han holde sig fra blandt andet sukker, mælk og stivelse. På den måde har han tilsyneladende lagt låg på den prostatakræft, som ellers havde spredt sig til hofte, skulder og ryg. I hvert fald har han det i dag så godt som aldrig før, til stor glæde for sin familie. Og vi er lykkelige over, at vi har fået lov til at beholde ham. Klokken er 15 i Strandhuse nær Kolding. Den grønne eftermiddagste er drukket, og Peter Købke gør sig klar til den daglige motionstur. Det er tit sådan lørdag og søndag, når vi har god tid, og så vores morgenmad, det foregår oppe i pavillonen derovre, og sidder og nyde vores have her. Ja, det synes jeg er rigtig godt. Peter Købke har valgt at angribe sin kræft fra flere vinkler. Først og fremmest har han lagt sine kostvaner radikalt om. Altså kosten er selvfølgelig et vigtigt element i det. Men det er også at leve et sorgløst tilværelse og stressfri tilværelse, ikke også? Og her kommer motion ind. Peter Købke har tidligere løbet maratonløb, men kræften stoppede ham. Smerter i kroppen gjorde det umuligt for ham at løbe. Men nu er smerterne væk, og han har fået sin bevægelighed tilbage. Det er rart at stå og nyde udsigten ved fjorden sammen med Kaj og Brøge, der sidder derude på broen. Nu for eksempel her, da vi for nylig var i Firenze, hvor oppe i klokketårnet i katedralen, og der er 440 trin, uden at få ondt i musklerne. Det kunne jeg ikke have gjort for 3 år siden. Der kunne jeg slet ikke have klaret sådan en udfordring. Så du bliver faktisk yngre og yngre? Ja, jamen det er rigtigt. Altså jeg føler, at min krop er blevet væsentligt yngre af at leve på den måde, som jeg gør. Der er 3 M'er i Peter Købkes kræftplan. Udover mad og motion, mediterer han også for at holde kroppen i balance. Og så har jeg læst om, at meditation det er jo godt mod stress, ikke? Så derfor lærte jeg det. Jeg skal lige lægge 5 minutter for at komme ud af meditationen igen, inden jeg rejser mig. Når man får kræft ifølge Johanne Budvig, så skal man følge kuren slavisk minimum 3 år, før man kan begynde at slække lidt. Og har man spredning, jamen, så kan man ikke forlade den. Så er det resten af livet. Så jeg synes, det er en god måde at leve på. Jeg kan godt lide den kost. Den stabiliserer min krop. Så er jeg klar igen. Han har jo taget sit liv i egen hænder, har jeg snart sagt. Han har jo virkelig taget ansvar for sit eget liv. Og det er jo lykkes for ham. Ja, det er lykkes for Peter Købke mod alle odds at holde sig i live. Så er hun jo her, altså Johanne Budvig. Og han er taknemmelig for, at den nu afdøde kemiker Johanne Budvig udviklede sin kur tilbage i 1952. Oprindeligt tiltænkt hendes mand, der havde forhøjet blodtryk. Ja, Johanne Budvig. Ja, hun har en rigtig stor plads i mit hjerte. Det er heller jeg taknemmelig for rigtig meget. En sidste vigtig del af hendes kur er, at Peter Købke ikke må spise kød. Så den pensionerede vognmand har nu været vegetar i 6 år. Jeg skal lige have lavet lidt aftensmad. Der var virkelig mange, der kunne få glæde af det, ikke? Så, hvis de tør. Det er jo kun en selv, ikke? Der kan ændre noget i ens tilværelse. Sådan er det jo med alt. Men det handler om, de tør. Jeg havde besøg af en for godt et år siden, fra Galten, som også har succes med at følge kuren, ikke? Jeg har 4, som jeg kender, sagde han så, som også har kræft, som også lever efter det, og som også har fået det mærkbart bedre. Så det er ikke kun mig. Og så rører jeg lige det her tomatpuré ind, ikke? Så det bliver varmet lidt op af den varme boghvede. Men fra at have uhelbredelig kræft og samtidig forholdt blodtryk, og begge dele er elimineret ved hjælp af kosten, ja, så i dag er jeg slet ikke i tvivl, at det er den rigtige vej at gå. Det var mit aftensmåltid i dag. Du kan godt se, jeg har det jo nemt om aftenen. Når manden han selv laver hans mad. I starten var det selvfølgelig svært. Der er ingen hvid mel, der er ingen sukker,
Der er ingen kartofler, der er ingen ris, der er ingen pasta. Så det er jo hele ens køkkenskab faktisk, der skal skiftes ud med noget andet. Men det har ikke gjort os noget, og det er jo heller ingen kød. Men jeg må så lige indrømme, en gang hver anden måned, der synder vi. Der får vi stegt flæsk og persillesovs. Jamen, det er et projekt. Ingen tvivl om det. Og det er lykkedes godt, det projekt. Ja, gudskelov. Ja. Ja. Så er vi klar til at slappe af i aften. Så ordner mor resten. Ja. Det er jo fantastisk. Fra at tro, at om et halvt år eller om et år, der har du måske ikke Peter mere. Og så tænk på, nu er det snart 7 år siden, og han har det bare så godt. Jamen, den følelse, den kan faktisk ikke beskrives. Den er bare så dejlig, at vi stadigvæk har hinanden. Ja, det er det eneste, jeg får lov til at hjælpe med, det er at rydde op. Det er du god til. Ja. Der overgår jeg ikke dig, hvad det angår. Suveræn, den bedste af os to til det. Det er godt med dig, Peter. Jeg har læst inde på nettet, der var en prostatakræftmand i USA. Han har foreløbig holdt til det, også ved hjælp af Budvig, foreløbig 12 år nu. Og det er der ingen tvivl om, det kan jeg gøre ham efter. Måske endda slå ham.